Mange mennesker, de går ind i et eller andet bedsted, og så beder de bare sådan, som de ser den her udhulning, der er i væggen, som kaldes på arabisk al-mihrab. Du kan ikke bare tage udgangspunkt i en anden slutning. Men mindre den her moské, det er en meget gammel moské. Ja, den har eksisteret i århundreder. For eksempel en moské fra sahabas tid. Der vil ikke gå så mange århundreder, uden at hvis der har været en fejl i bedretning, så har man rettet op på det. Der vil ikke gå så mange århundreder, uden at det vil blive opdaget. Men hvis det er en ny opført moské, og så tager du ikke bare udgangspunkt i dem, der er de ansvarlige i den her moské. Fordi det kan være, at det du slutter dig til er anderledes, end hvad han har sluttet sig til. Det kan være, at din ijtihad er anderledes end hans. Så derfor kan du tage udgangspunkt i en andens. Du kommer hjem hos din ven. Han er pålidelig. Og han fortæller dig, på baggrund af slutning af bedretninger sådan, så følger du ikke hans slutning. Men hvad gør du? Du slutter dig selv til. Inden du kommer op til ham, så tager du lige kompasset fra. Fordi nogle genstande, der er i lejlighederne, eller det materiale, de har brugt til at konstruere lejlighederne, bygge dem, det kan være, det tiltrækker. Der er noget magnetisk i, eller det kan være, det frastøder. Så det kan påvirke viseren på kompasset. Så derfor jeg anbefaler, og jeg råder til at undersøge det uden for hjemmet.